Det at være leder, det er jo ikke noget, man bare bliver, fordi det pludselig står på ens visitkort. Altså, det sker jo først den dag, når der rent faktisk er nogen, der har lyst til at følge en, og man er i stand til at og så lede dem de steder hen, man gerne vil. Og det kan for mange mennesker godt være lidt akavet at skulle træde karakter, fordi det er stort set næsten altid sikkert, at mennesker har lyst til at følge de mennesker, de tror på. Og de mennesker, de tror på, de er altså i stand til at kommunikere på en meget autentisk måde. Og hvis man skal kommunikere på en autentisk måde, så skal man have fat i, hvem man er, altså essenserne i ens personlighed og det, man tror på. Det nytter ikke noget at gemme sig bag fikse teorier, eller gode råd, eller bøger, man har læst, eller smarte klips, man har set et eller andet sted. Det er simpelthen det her grundige arbejde, der skal til med at finde ud af, hvad er det, jeg står for, hvad er det, jeg kan, hvad er det for nogle passioner, jeg har, hvad er det for nogle talenter og evner, jeg har, som gør, at jeg kan finde min helt unikke ledelsesstil. Fordi vi har alle sammen en unik ledelsesstil. Når vi kommer i kontakt med den, så bliver vi simpelthen værd at følge, fordi så kan man se os, og man kan mærke os, og så bliver vi naturligt inspirerende. Alle i dag vil jo gerne have de bedste medarbejdere, det er klart. Og man vil gerne have fat i dem, der kan mest, der kan det bedste, altså dem, som vi kalder for talenterne. Og det gør, at der er skarp konkurrence omkring de her mennesker. Og det er klart, når man får dem ind, og man får fat i dem, så kan man noget eller andet særligt, fordi de er jo særlige. Men det er de jo også på alle mulige punkter. Altså, fordi på den ene side, så leverer de jo og tit unikke og kan eller andet, men de kan også være svære simpelthen at danse med, kan man sige på en måde. Så et stort spørgsmål, som interesserer mig meget, det er, at en ting er at få fat i dem, altså være, hvad kan man sige, interessant nok til, at de vil arbejde for dig, og så bagefter, så skal man så lære at arbejde med dem, og det er sådan en anden ting. Så derfor så er det vigtigt at dykke ind i, hvad vil det sige at være et kreativt menneske, altså hvordan leder man kreativt? Fordi der er simpelthen nogle andre ting, der foregår, hvad kan man sige, rundt om de her folk, de har nogle andre måder at se verden på, og hvis man kan åbne dem op på den her måde, så får man jo nogle fantastiske mennesker, som kan lave noget helt utroligt og noget helt uventet. Så det handler om at forstå kreativitet, som jo er det her brede område, men altså dykke ind i det og sætte det under loop og virkelig arbejde med det, fordi så kan man finde nogle af de her nøgler til at møde de her folk og simpelthen få det bedste ud af dem, så de også får det bedste ud af dig. En af de store udfordringer, der møder en som leder, det er det her med at kunne kommunikere klart og tydeligt, og det skal man jo kunne på to måder. Altså man skal jo dels kunne snakke ud til resten af verden, så de forstår, hvad det er, man laver, og de har lyst til at være med eller købe ens ydelser. Men man skal i høj grad også være dygtig til at kommunikere indad, altså få hele organisationen med på ens fortælling. Og hvis man sidder i midten, kan man sige, en organisation som en mellemleder, så vil man tit opdage, at det øverste ledelseslag, de tænker stort, altså de er visionære, de har de store armbevægelser fremme. Og det, hvad kan man sige, det grundlæggende lag i organisationen, de mærker måske ikke helt de her vilde vinde, der suser deroppe øverst i ledelsen. Og så sidder man og skal på en måde kommunikere den her store vision ned til nogle mennesker, som måske er utrygge og føler en hverdag, hvor de føler sig presset og stresset og måske altså frygter for eget job i virkeligheden. Og så sidder du derimellem. Jeg tror, måden man kan gøre det på, det er simpelthen ved at tænke, at man skal samle organisationen rundt om en fortælling, altså som både kan gribe, hvad kan man sige, det helt hverdagsagtige, men også få drømmene og de store tanker med ind omkring sig. Og det kræver altså, at man har fornemmelse for begge de her ting. Altså, hvordan er hverdagen, men også hvordan er den store fremtid? Og kan lave det her om til noget, der samler altså en historie. Når man så har fundet den, så vil vi se, at vi alle sammen, altså når vi tænker i de her historier, spiller en eller anden form for rolle i den selvfølgelig, altså ligesom en form for talstykke, kunne man næsten snakke om. Og hvis man har en bevidsthed om det, hvis man forstår, hvad de forskellige roller og ledere er, så kan man komme frem mod nogle fortællinger, som virkelig kan flytte folk, og som folk har lyst til at stå bag og være med i. Jeg tror godt, vi alle sammen kender følelsen af, at ikke har tid nok. Altså det her med, at den smuldrer mellem fingrene på os. Vi når simpelthen ikke alt det, vi skal nå. Og der bliver flere og flere opgaver, der bliver simpelthen kortere og kortere tid at gøre det på. Når man har den her følelse af, at tiden er en mangelvare, så kan det virke fuldstændig ulogisk at stoppe og tage pauser. Men det er simpelthen nødvendigt, og grunden til det er, at det giver meget god mening, fordi hvis man kigger på topidrætsudøvere for eksempel, hvis de skal lære at løbe stærkere, så skal de være fuldstændig sikre på, at de løber på den rigtige måde. Og den eneste måde, de kan gøre det på, det er simpelthen ved at sætte tempoet fuldstændig ned. Nærmest til at gå i stå, så begynde at reflektere over, hvad er det egentlig, der foregår i processen. Og det samme skal man også lære at gøre som leder. Simpelthen gå i stå med vilje, altså tilkæmpe sig retten til at tage de her pauser og begynde at reflektere. For når vi gør det, så får vi altså en fornemmelse for at løbe rigtigt, i stedet for altså kun at løbe stærkt.